Vi skruer tiden tilbage til, jeg tror, de tidlige 70'ere. Og det er altså i aften, vi vil synge meget lovsang fra 90'erne. Men vi har lyst til at synge Andy Crouch's gamle The Blood. Kan I huske, I har sunget den, hvis I har været i menighedskor i Sankenborg på dansk. Men vi tager den altså i det originale sprog. Og vi har besøg fra Norge, han har sagt, du er bosiddende i Danmark, og er lovsangslærer i Vestforskirken Grindsted, men en rigtig nordmand, mange af dem er os, der lærte dem. Vi lærte den fra, tror jeg, tværs i Norge. Så nu skal du få lov til på rigtig norsk manér at synge den fra dit hjemland. Bare på dansk, eller på engelsk. Jesus shed for me way back on Calvary, the blood that gives me strength from day to day. Kan I huske den? Fantastisk sang.
som han er. Se på Jesus, jeg vil løfte mit blik og se på Bye.
Amen.